skal smadre en af hendes kunder engang. Hvad smadrer ham? Mm. Kom kørende ud fra... Så kom hun ud fra sådan en opgang. Så kom der sådan en fyr ud lige efter. Så fulgte jeg efter ham. Så gik jeg over til derovre ved pissoiret, oppe ved kirken. Mm. Så gik jeg ind, så stod han og pissede, ikke? Så gik jeg ind til ham og sagde, hvad... Er det en lille pik, du render rundt med der, hva'? Jeg kunne ikke gøre, når han stod. Så var pisset, ikke? Hvad så? Så nej. Jeg tror i virkeligheden, det er den grimmeste pik, jeg nogensinde har set. Så tog jeg ham i nakken. Så tog jeg ham ned. Så lå han der, så gav jeg ham sådan en... Fred Astaire, du ved, ikke? Hvad fanden sparkede du ikke til ham? Der er sgu da ikke plads derinde, mand, til at sparke. Du kan da godt sparke ham derinde. Du skal da have cykel. Jeg kan ikke sparke ham. Jeg kan da se. Stå stille og cykel. Tag dem her. Noget cirkelspark. Du skal stå stille, mand. Det der. Kom nu her. Hvis du rammer mig, mand. Hvor? Au! Pys! Hvad sker der? Hvad sker der, mand? Ja, tag dem nu. Kom nu, mand. Jeg tager dem selv. Hold nu op, mand. Vi har ikke tid til det der. Hvad er der, mand? Jeg vrider om, så står der der. Det er smart, mand. Åben. Ind. Hvor er det irriterende, mand? Gør det rigtig ondt? Ja, det går rigtig ondt. Hvad tror du, mand? Jeg vrider om. Må jeg se på den fod? Jeg har ikke noget at se noget, skal skoene. Lad være med det. Kom nu. Jeg gør det selv. Lad nu være, mand! Lad nu være. Jeg gør det selv. Det går pisse hårdt, okay? Den er helt vildt forstyrret. Helt vildt forstyrret. Den er brækket, men... Nej, den er bare forstyrret. Jeg kan ikke få det lort. Det er sådan af. Åh, det er sindssygt, mand. Det går ondt. Ej, nej. Lad være ikke så hårdt der. Sid nu stille, mand. Det er roligt, du. Ja, men sådan skal jeg ud. Det er herfra. Jeg bliver her. Okay, så giv mig dope.